Vi sørger for, at narkomanerne kan indtage deres stoffer under værdige forhold. Det er jeg rigtig stolt over, at vi har fået et fikserum på Vesterbro. Jeg kunne utrolig godt tænke mig at fortsætte af den vej. Jeg håber meget, at både mine venner i SF og i Enhedslisten er at finde ved forhandlingsbordet hele vejen frem, til vi skal indgå budget for 2014. Og blive ved med at have lyst til at skabe resultater for københavnernes hverdag. Og selv om det er valgår, så har vi mulighed for at skabe rigtig mange løsninger i et stærkt fællesskab. Det fungerer simpelthen bare bedst, når de røde partier arbejder sammen og ordner tingene i fællesskab. Vi kan skabe resultater og forbedre hverdagen for københavner. Lad mig sige det helt klart. Det er en forudsætning, der skal være på plads, hvis vi skal fortsætte det gode arbejde. Vi skal stå sammen og skabe et København, der både har fremgang i væksten og i beskæftigelsen, og hvor vi har en sund og god økonomi. Jeg er utrolig stolt af det, vi gør i København. På trods af krisen, så har vi en stærk økonomi. Vi investerer og skaber private arbejdspladser. Og vi har styr på vores økonomi, så vi bruger færre og færre skattekroner på at betale af på renter til bankerne. Og som vi alle sammen godt ved, så kræver det altså også, at indimellem tager de nødvendige beslutninger, som ikke altid er så rare. Hvert år så effektiviserer vi for 250 millioner kroner. Det er nødvendigt for at få enderne til at nå sammen, fordi vi får flere og flere borgere, så vi kan ikke bare blive ved med at bruge flere penge. Hvis vi skal lave progressive og venstreorienterede resultater, så kan vi kun gøre det, hvis vi står sammen og laver det i fællesskab. Venstreorienterede resultater skabes af en stærk alliance af de røde partier på Rådhuset. Vi skal aldrig nogensinde give de borgerlige partier patent på at have styr på økonomien og skabe vækst og skabe arbejdspladser. 650 arbejdspladser rundt omkring i København. Det vidner om, at vi skaber udvikling og vækst og nye arbejdspladser. Det er godt, men det skal være på ordnede vilkår. Arbejdspladser på lige vilkår. For ikke så længe siden, der talte jeg med Niklas nede i Metal København. Niklas, han kunne fortælle mig, at han var med til at arbejde på et byggeri ude i Roskilde. Her var han ansat sammen med sine kollegaer, som også var metaller. Han gik sammen med nogle udenlandske kollegaer, som gik til 55 kroner i timen. 55 kroner i timen. Det svineri vil de simpelthen ikke have. Derfor har vi nu lavet en plan for at sikre, at vi kan gå op imod social dumping. Det viser sig jo også, at de mennesker, der kun får 55 kroner i timen, de har ikke råd til at indkvartere sig under ordnede forhold. De må sove i de busser, de har med, og sove i busserne uden for hegnet til byggearbejdspladsen. Og de måtte arbejde med giftige kemikalier, som ikke engang er lovlige at producere eller bruge i Danmark. Det er noget svineri, og det vil vi ikke acceptere. Men sandheden er jo desværre, at det er virkeligheden for rigtig mange bygningshåndværkere rundt omkring i Danmark. Det skal vi ikke finde os i. Derfor skal vi kæmpe sammen mod social dumping. Vi skal de her fugtmager, de her bagmænd til livs. Vi vil stille skrappe krav og følge dem op med tilsyn på arbejdspladserne og give klare konsekvenser over for de arbejdsgivere, som ikke overholder reglerne og som er rådne par. Vi skal aldrig nogensinde acceptere, at der opstår et arbejdsmarked i skyggen, hvor udenlandske arbejdere lever under usle og ulige vilkår. Vi skal samarbejde om fælles løsninger. Kommunen, fagbevægelsen og byggebranchen skal stå sammen, for ingen kan være interesseret i, at vores arbejdspladser udvikler sig til knat og svindel. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at rette en varm tak til fagbevægelsen, til 3F og det danske byggeri for det partnerskab, vi nu har lavet i København mod social dumping. Tak fordi I har taget godt imod vores ønsker om partnerskab i København. Sammen kan vi arbejde mod de brodne kar og sikre gode arbejdspladser. En anden stor og vigtig arbejdsplads er vores fælles skole. Det er rigtig godt, at vi har lærerne tilbage på skolerne. Det er godt, at børnene bliver undervist igen. Og det er rigtig godt, at 9. klasserne kan komme til deres afgangseksamen.
Jeg forstår godt, at det har været hårdt. Jeg kan godt se bannerne fra lærerne, men det er jo den måde, vi ordner det på her i landet. Vi forhandler, vi aftaler. Når det går i forskud, så bruger vi de redskaber, vi har aftalt i over 100 år, at vi har på hver vores side. Nu er det hele heldigvis overstået. Så håber jeg inderligt, at vi igen kan stå sammen om målet. En stærk og fælles folkeskole med verdens bedste og mest engagerede lærere og vores verdens gladeste og dygtigste elever. Derfor håber jeg virkelig, at vi nu igen kan komme til at opleve fremgang i den københavnske skole. Jeg har et budskab til jer alle sammen i dag. Et budskab til mine kolleger i den røde partier. Et budskab til mine kammerater i fagbevægelsen. Vi kan kun gøre det ordentligt, når vi gør det sammen. Sammen kan vi skabe mange jobs og ordentlige jobs. Sammen kan vi ordne problemerne et for et og få alle med. Må jeg de ord ønske jer alle sammen en fortsat rigtig god 1. maj her i Fælledparken i København. Tak skal I have. Fortsat god 1. maj.